Jeg vil gerne gå over passiverne i Carlsbergs regnskab for 2015. Og det første, jeg vil gå over, er passiver i alt, som har det her store spring fra 2007 til 2015. Vi har regnet på det og fundet frem til, at de har, at det er steget med hele 134,08%. Og det skyldes altså, at deres anlægsaktiver, som vi kan se lige her, deres anlægsaktiver, også er steget rigtig meget, fordi vi skal have det, der gælder, at aktiver er lig med passiver. Og det kan vi se her, 61.000 og 61.000, 143.606, og det samme hernede. Og her er der en graf over passiverne i alt, vækst over 2007 til 2015, og vi kan se, at der er det her store spring, eller så lægger den meget konstant resten af tiden, egentlig. Ja. Så deres langfristede gæld, den er steget med 50,89%, og jeg har markeret den med rødt, fordi at det er naturligvis ikke særlig godt for dem at have en gæld, der er høj. Det er ikke særlig positivt. Vi har skrevet, at deres aktiver er steget. At det grundes, at deres aktiver er steget så meget, og det skal finansieres. Så når de skal bruge nogle penge til at finansiere det her, så skal de have noget hjælp, og derfor kommer de til at stå i gæld. Ja. Og det er fordi, der har været nogle kreditorer indover. Og her er der en graf over deres langfristede gæld fra 2007 til 2015. Og der er igen det her store spring fra 2007 til 2008. Ellers så sker der ikke særlig meget andet resten af tiden. Ja. Men videre til deres egenkapital i alt. Den er steget med 204% fra 2007 til 2008. Og det skyldes simpelthen takeover. Og det er deres, her er der en graf over deres over egenkapitalens vækst fra 2007 til 2015. Gå videre til kortfristet gæld, som fra årene 2007-2008 er steget med 50,89%. Har igen markeret det med rødt, fordi at det er selvfølgelig negativt at stå i gæld. Men deres kortfristede gæld er steget af den samme grund som den langfristede gæld. Her er der bare lettere for dem, her er der bare nogle penge, der skal betales af hurtigere end den langfristede gæld. Og den er heller ikke, deres gæld er heller ikke lige så høj. Den kortfristede gæld er heller ikke lige så høj som den langfristede gæld. Og til sidst vil jeg nævne, at aktiekapitalen er steget med lige omkring 100% fra årene 2007-2008. Dem kan vi se her, deres aktiekapital over årene. Og den er steget fra det år til 2007-2008, fordi at af den samme grund som deres egenkapital. At det er fordi, de har lavet takeover